Jeg elsker at handle hos Panda Asia. De har en hel masse nudler, hvis det sådan skal være nemt i hverdagen. Men de har også paste og saucer, hvis det nu er, at man har lyst til at lave sine egne retter. De har også en hel masse food pearls, så du kan lave bubble tea. Du kan hoppe ind på deres hjemmeside og tage et kig.